der i. Rolig. Hvad synes du bare? I fremkøle. Så slipper du den jakke. Hvem med det her? Er du så meget for mig? Røg mig helt vildt. Prøv lidt der bagover. Ja, Lasse, prøv at komme. Kan du ikke så i bussen, hvor den drejer, så laver jeg sådan der. Buff. Ligger han dernede. Fem med en god barriere. Skal vi skade? Nej, lad ham ligge. Lad ham nu ligge, Simon. Er det derfor? Nå, kom nu op. Jeg kan ikke komme op, mand. Træk din jule, Lasse. Jeg ligger lige af krydderbid. Jeg siger, de sover så fint, mand. Det er helt sikkert. Lad os høre en julesang, Lasse. Nu skal vi gå ind til en fest. Det skal være bedst. Og så skal den være stor. Stor, det var sgu en god ting. Og ikke lille. Det er noget lille. Og slet ikke lille, men bare ikke pille, for der må gerne komme flere.